Det er så mærkeligt. Hvad er det? Ja. Det var lige her. Sådan der. Ej, der sker noget der. Du kan også lige filme indtugningen med gaffaen. Den ikke passer til. Hvor fanden sidder den her? Nede på studsen der. Det er gaffa, der sidder der, fordi så... Prøv at se, den sidder her godt fast. Og prøv at se dernede. Det er derfor, den går så godt. Jamen det er, når man kører over de der whoops, så skal man ikke være spændt på. Sådan, her den på igen. Sådan cirka. Prøv at starte den. Kan det ikke starte, når den ligger ned? Skal jeg bare starte den?